Jeg tror i hvert fald ikke på, at der sker det modsatte. Der er flere, der tænker, at så skal jeg heller ikke prøve. Jeg synes, det er utrolig nedslående, at voksne mennesker uden nogen som helst sundhedsfaglig baggrund tilbyder hjælp til for eksempel præparater og doseringer. Hvis der er nogen, at der er åben omkring, at de har et misbrug, og som sådan, så er det jo nogle gutter, som sådan ikke lige umiddelbart ser ud til, at det har de store konsekvenser for dem, og de fejler. Så skal vi ind og regulere de sociale medier. Jeg ved godt, at det er farligt at sige til journalister, at hvis vi regulerer noget. Men der er jo et marked derinde. Det er jo helt vanvittigt, at det eksisterer.